Mit navn er Karl, Og jeg hedder Andreas. og i den her fremlæggelse vil vi vise jer et lille designprojekt, som vi har lavet. I dette designprojekt har vi taget udgangspunkt og fokuseret på designprocessen. Her på denne slide kan I så se, hvad vi vil snakke lidt om. Designproblem. Vores opgave gik ud på, at vi skulle lave et nyt design til en emballage på et hverdagsprodukt. Det vi gjorde, det var, at vi så gik ned i nogle supermarkeder og så på deres udvalg. Ja, og vi lagde hurtigt mærke til, at kødet i supermarkederne så meget ensformigt og kedeligt ud, sammen med klistermærkerne og plastikamballagen. Det fangede ikke rigtig vores opmærksomhed, så vi lagde hurtigt mærke til, at det kunne sagtens bruge et redesign. Under vores feltarbejde lagde vi mærke til nogle fællestræk på vores produktgruppe. Deriblandt fandt vi ud af, at 75% af produkterne bar silhuetten af en okse på emballagen. 100% havde angivet fakta som vægt, fedtprocent, type af kød osv. Alle produkterne bar et logo eller et brand på deres emballage. På ca. 50% af produkterne var der billede af serveringsforslag, Størstedelen af bakkerne var sorte, og 75% af bakkernes grafiske design var lavet på klistermærker, med undtagelse af Premiere, som vi ser nede på en af eksemplerne. Ud fra vores markedsundersøgelse bestemte vi en målgruppe, som vi ville designe vores produkt til. Vores primære målgruppe er mænd i alderen 20-40 år med en middellav til middelhøj indkomst. De skal være opmærksomme på kødets oprindelse og dets kvalitet, og de skal være tilbøjelige til at give lidt ekstra for god kvalitet. Vi vil nu segmentere vores målgruppe i Minerva-modellen. Vi mener, at vores målgruppe passer bedst ind i det blå segment, men også hælder over imod det grønne segment. Vi siger hovedsageligt det blå, da det blå segment er karakteriseret ved mænd, karrierebevidste mænd i hvert fald i midt-30'erne. Ud fra vores markedsundersøgelser og efter at have bestemt vores målgruppe, blev vi begge to opmærksomme på, at vi ville lave et unikt produkt til mænd, som gerne vil have en god bøf en gang imellem. Så hvis vi vil lave et unikt produkt til vores målgruppe, inkluderer det altså i, at vi skal lave et råt design med simplicitet og en gammeldags rustik stemning, økologisk, med en vis selvforkælelse. Det skal også være miljøvenlig emballage, og indholdet skal være synligt og i fokus med en høj kvalitet. På den måde tror vi, at vi kan ramme vores målgruppe bedst. Med vores målgruppe og vores undersøgelse i helhed kan vi så snævre det ind til at have arbejdet med kød til en oksebøf. Og det valgte vi, fordi at jeg i hvert fald personligt, jeg tror vi begge to synes, at oksebøffer det er simpelthen bare det konge. Det er simpelthen det lækreste. Så vi kunne godt forestille os, at hvis jeg om 10-20 år gerne vil have en lækker bøf, så er det helt klart en oksebøf. Så hvordan skulle vores oksebøf pakkes ind, eller sælges? Vi gik i gang med en brainstorm, og vi kom frem til rigtig mange underlige idéer. Her er nogle af dem. Nummer 1 oppe i venstre hjørne, det er sådan en med en boks, og nummer 4 nede i venstre hjørne, det er sådan et rør, hvor du simpelthen har en hel masse bøffer oven på hinanden. Det var sådan lidt underligt. Men vi prøvede. Nummer 3, det er sådan en klassisk en med et klistermærke ovenpå en bakke med noget folie ovenpå. Så er nummer 7 nede i midten, nederst. Det er sådan en bøf and go, en komplet pakke med en færdiggrill og bøffer til den færdiggrill, du nu har købt dig. Og så den længst ud til højre, det var sådan en lidt standard idé, som vi arbejdede lidt videre med. Efter at have skitseret lidt på vores idéer til, hvordan den skulle se ud, skal vi selvfølgelig også finde på et navn til vores produkt. Det skal være et navn, der kan ramme brugeren bedst muligt, så derfor tænker vi, at det skulle være noget bundsk, klassisk eller naturligt. Ude til højre kan I se vores lille papir, hvor vi har skrevet alle vores idéer ned. Den starter fra projekt bøf til bøfdrengene, morfars bøffer, bøf til mænd, bøffen, Henning Stærks bøffer, Bøf d'Or, Lord Williams Steakhouse, Ferdinands og de grønne slagtere. Her har vi så med et pointsystem vurderet, hvilket navn vi bedst kunne lide, og til sidst fundet frem til, at det skulle hedde de grønne slagtere. Det næste vi skulle formgive, det var vores logo, eller vores såkaldte bogmærke. Ud fra vores markedsundersøgelse fandt vi ud af, at 75% af produkterne de havde silhuetten af dyret på fronten eller på emballagen. Så det tænkte vi, det ville vi også gøre. Og så mig og Karl, vi blev meget inspireret af nogle gammeldags slagtere og sådan den der gammeldags rustik stemning for den tid, fordi det virkelig, vi synes i hvert fald, at det virkelig udstråler kvalitet
og noget originalt. Så herovre til venstre har vi 2 skitser, begge med dyret i fokus i midten, og så et banner over og et banner under, og så 2 forskellige udformninger af den idé. Okay, så vores logo skal selvfølgelig også have en bestemt skrifttype. Der er mange forskellige at vælge mellem, og de giver alle sammen nogle forskellige effekter. Vi prøvede os frem med både helt normal med og uden seriffer, og så var der både smalle og brede. Her er nogle eksempler, I kan se på de 2 billeder. Men vi valgte altså den midterste med skyggen, fordi vi kom til at tænke meget på, hvis man skulle have noget originalt, så var det altså det der med, at man fik pakket sit kød ind i aviser i gamle dage hos slagteren. Og det blev vi hurtigt inspireret af. Derfor har vi valgt den skrifttype med skygge på. Så efter at have bestemt vores logo, vores navn og vores produktgruppe, så skulle vi selvfølgelig også tage stilling til nogle nødvendigheder på emballagen, som for eksempel en stregkode og en varedeklaration. Derudover så vil vi også gerne have en beskrivelse af varen, da det ofte bare giver en bedre idé om, hvad i alverden det er, man egentlig køber. Og så vil vi også gerne lave et tilberedningsforslag, da det var faktisk ret mange af produkterne i produktgruppen, som allerede havde det. Og fordi det er sådan lidt, det er da lidt lækkert, hvis man køber et produkt, altså lige kunne se, hvordan den burde laves. Så efter vi har bestemt alle de her ting, og efter vi har fundet ud af alt, hvad der skal være på vores emballage, så skulle vi lige finde ud af, okay, hvordan skal den her emballage egentlig se ud? Så vi skulle først begynde at vælge, hvordan vores emballage skulle være formet. Og der valgte vi at lave det som et såkaldt sleeve. Og det gjorde vi, fordi at det simpelthen var en praktisk løsning på problemet. Fordi de her alternative emballage, der vi fik, var enten for dyre eller komplicerede, hvorimod et klistermærke, det var ikke eksklusivt nok. Vi ville gerne have noget, der var lidt lækrere end bare et klistermærke. Så vi valgte et sleeve, og herunder så er der så de forskellige idéer, vi har haft til fronten, til bagsiden og til siderne på det her sleeve. Fronten valgte vi nummer 4, fordi at vi bestemte, at vores kød og produktet, man køber, skal være i fokus. Så vi ville gerne have et stort vindue, og det skulle være til venstre. Vi valgte bagsiden nummer 1, fordi der var en god balance. Man havde logoet indholdet, men der var også lige plads til nogle ekstra informationer og en guide til at stege den perfekte bøf. Og vi valgte side nummer 3. Den var meget praktisk i det, at man kunne stable emballagen eller produktet, og stadig kunne se, hvilket produkt det var, hvor det var fra, og hvad for en produktgruppe det kom fra. Så nu har vi altså materiale nok til at lave vores færdige produkt. Vi har formet det ud på Photoshop, så vi kun havde brug for én lukning på vores slide. Det er altså ud over en normal slagterboks, som man kan få ned i Føtex og andre supermarkeder, som har en slagter. Vi har en masse information på bagsiden, men samtidig også en guide til, hvordan du steger din bøf. Og på forsiden har vi det store vindue, som er det med ternerne i. Mens til højre, der er der en beskrivelse og et stort logo. Materialet, eller baggrunden kan man sige, skulle være så naturlig og så simpel som muligt. Derfor har vi lavet en papagtig farve, og vi føler, at vi er rimelig tilfredse med vores resultat. Så, her ses det færdige produkt. Og er den ikke bare blevet flot, hva'? Den er blevet super skøn at se på. Selvfølgelig er det falske bøffer derinde i lige nu. Ja, bare rolig. Det er rigtige bøffer, vi har tænkt os selv i den. Ja. I ved, hvad jeg mener. I hvert fald, det her det er vores grand finale. Det var fedt, I lige at høre efter. Og giv os de 12.